Udtaler her i dag. Velkommen. Vi har meget få intellektuelle tilbage i Danmark, der stadig tør sige fra, og som nægter at tie. Forfatter, debattør Carsten Jensen er en af dem, og vi er ekstremt glade for, at han kunne komme her i dag med så kort varsel. Tusind tak. Tak skal I have, og det er en ære for mig at stå her. Jeg er så glad for at have modtaget invitationen og kunne være her på den her vigtige dag. Og jeg har lige tilbragt 1,5 time som på tilhørerpladserne i Folketingssalen og hørt den ene politiker efter den anden give sine dårlige, løgnagtige, hykleriske begrundelser for, hvorfor de ikke kan bakke borgerforslaget om et stop for våbeneksport til Israel op. Og jeg bliver nødt til at sige, at de værste var SF. Mage til hykleri har jeg ikke hørt længe, så foretrækker jeg næsten Inger Støjbergs åbenlyse racisme. Men nu er det sådan, at jeg faktisk er den eneste taler. Så jeg blev spurgt, om jeg ikke godt kunne holde en lang tale. Så I ligesom føler, I får noget for pengene. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Så I må have tålmodighed og overbærenhed med mig. Folkemord er godt for betalingsbalancen. Måske finder I sætningen provokerende, men det er ikke mig, der er provokerende. Det er flertallet af danske politikere. For det er sådan, de tænker, når de nægter at stoppe for eksporten af våben til Israels krig i Gaza. Hvad enten det er Thermas-produktion af vigtige dele til de F-35 fly, der kaster 2.000 pulsbomber over boligblokke i Gaza. Eller det er Mærsks transport af militært udstyr, der går direkte fra havnen i Haifa til folkemordets gerningssteder i Gaza. 8 borgere besluttede den 8. oktober sidste år at vække politikerne med et borgerforslag, der kræver stop for alt våbenhandel med Israel. Hvis der bliver indsamlet 50.000 underskrifter inden for en tidsfrist på 180 dage, er alle partiers ordførere forpligtet til at drøfte forslaget i Folketinget. Underskriftsindsamlingen nåede sit mål. På de sidste 9 dage kom der 22.000 underskrifter. Et lys blev tændt, men et meget lille lys, må jeg desværre tilføje. Dødstallet i Gaza var på 40.000, da forslaget blev stillet. Nu, 7 måneder og 19 dage senere, er det steget til 54.000. Israel, et såkaldt demokrati, har siden den 7. oktober 2023 med sin ubarmhjertige udryddelseskrig mod Gazas indbyggere stået bag drabet på over 18.000 børn. Det svarer til 30 børn om dagen, eller et barn hver 45. minut. Så er der de over 122.000 sårede, voksne og børn, hvoraf mange kun overlever efter amputationer uden bedøvelse i ødelagte hospitaler, hvor læger dagligt sætter livet på spil under de uafladelige bombardementer. Gazas børn er blevet skudt i hovedet, begravet under murpropper, har fået amputeret lemmer uden bedøvelse, mistet synet og i mange tilfælde også deres forstand i dybe, lammende traumer. Dagligt er de øjenvidner til deres søskende og forældres
brutale endeligt. Deres barndomshjem er forvandlet til ruiner. De er hjemløse, udsultede og fejlernærede, med fatale følger for deres senere udvikling. Deres skoler er bombede. De uddannelsesinstitutioner, hvor de skulle have erhvervet sig de færdigheder, der skal til for at yde bidrag til samfundet, er jævnet med jorden. Gazas børn har fået stjålet deres fremtid. Tilbage er der blot et spinkelt håb om at overleve fra dag til dag på hastigt svindende rationer af kogt ukrudt og muggent brød. Den tro på det gode i livet, som alle børn har, er for altid taget frem. End ikke børnenes skæbne gør noget indtryk på det danske Folketing. Da et lovforslag, som minder om borgerforslaget om stop for våbeneksporten til Israel, var til afstemning i begyndelsen af marts, fik det et rungende nej fra det morderiske Israels stolte forsvarere. Kun Enhedslisten, Alternativet og Radikale Venstre stemte for et stop. SF undlod at stemme. I det holdningsløse Folkeparti følger en ny definition på socialisme. De hængende hængers solidaritet. Med enkelte undtagelser sagde politikerne ikke nej med begejstring. De så bare bekymrede ud. De udtrykte beklagelse over den såkaldte humanitære katastrofe, som de foretrækker at kalde det, som om folkemordet i Gaza var en naturkatastrofe uden gerningsmænd. Men ifølge Folketingets flertal er der andre større hensyn at tage end dem, der gælder menneskeliv. Der er det frie marked og Danmarks økonomi, det handler om, når vi taler våbeneksport. Folkemord er godt for betalingsbalance. Nej, det sidste siger de selvfølgelig ikke. De vil alle sammen synes, at det er en usmagelig, grænseoverskridende sætning. Men det er dem, der er usmagelige og grænseoverskridende. Ord kan ligesom billeder være uafrystelige. Og her er et udtryk, jeg aldrig kommer til at ryste af mig igen. Uden retlig interesse. Det lyder jo kedeligt, men det er det ikke. Det var de ord, Østre Landsret brugte, da retten afviste en sag anlagt af Amnesty International, Mellemfolkeligt Samvirke, Oxfam og den palæstinensiske menneskerettighedsorganisation Al-Haq, der alle forlangte et stop for dansk våbeneksport til Israel. Hvad betyder så dette tørre, bureaukratiske udtryk uden retlig interesse? Det betyder, at de 4 organisationer ikke har ret til at få deres sag om stop for våbeneksport til et folkemord bragt for retten, da de udelukkende har en moralsk eller følelsesmæssig interesse i sagerne. Og det er et direkte citat. Her udstiller Østre Landsret med sit juridiske spilfægteri ikke blot en moralsk og følelsesmæssig afstumpethed, der burde gøre landsdommerne uegnede som dommere i et demokratisk land. De gør sig også til villige medskyldige i et folkemord, der foreløbig har kostet 54.000 mennesker livet, og som i de kommende måneder og år vil koste 10.000 flere livet, indtil Gaza, hvis det er op til Israel, ligger øde hen. Vi kan ikke anerkende en palæstinensisk stat, før vi er sikre på, at den vil være demokratisk og respektere Israel, siger statsminister Mette Frederiksen.
som åbenbart mener, at ruiner og 10.000 af lig er den bedste vej til demokratiet. Tror statsministeren virkelig, at det er betingelserne for demokrati, bomberne skaber i Gaza, hvor der for tiden dræbes mindst 100 mennesker om dagen? Den eneste gode palæstinenser er måske en død palæstinenser. Det er sådan Netanyahu-regeringen ser på det. Er det også sandheden om den danske regeringsholdning til Gaza? Eller er regeringen bare, som så ofte før i lignende situationer, opportunistisk og hæmningsløs følagtig? Fulgte I en smule med i Folketingets afslutningsdebat i sidste uge. Og hvis I ikke gjorde det, så gik I glip af 2 af de absolute lavpunkter i dansk demokratihistorie. Det ene kom, jeg havde nær sagt selvfølgelig, fra Inger Støjberg, der har rigsrettens ord for at være storleverandør, når det kommer til lavpunkter i dansk demokrati. Verden, og nu citerer jeg, verden ville blive et meget bedre sted at være, hvis israelerne fik lov at gøre deres arbejde færdigt, sagde han. Læg mærke til ordvalget, at gøre arbejdet færdigt. Og hvad er så israelernes arbejde ifølge den omsorgsfulde Støjberg? At myrde palæstinensere i et antal, der nu får et stigende antal historikere, herunder også jødiske, til at beskrive Israels angreb på Gaza som et folkemord. Inger Støjberg heroiserer ikke Israels folkemord på Gazas palæstinensere. Det vil hun også have svært ved. Hun trivialiserer i stedet folkemordet. Folkemord er, ifølge den tidligere indehaverske af en fodlænke, et ganske almindeligt job på linje med andre, for eksempel rørlæggeres, lastbilchaufførers og bønders agtværdige arbejde. Og det skal selvfølgelig respekteres. Folkedrab er nu engang det, israelerne åbenbart ifølge Støjberg er bedst til. Og derfor skal vi lade dem udføre deres massemord på kvinder og børn, unge og gamle i fred og ro. Må ikke forstyrres, står der på den seddel, Inger Støjberg har hængt op på døren til Gaza. Noget klarere udtryk for racisme og menneskeforagt finder vi næppe i Danmarks historie. Men medførte denne opbakning til massemord fra Folketingets talerstol nogen reprimande fra Folketingets formand Søren Gade, der ellers har travlt med at forbyde landets skolebørn og nævne Gaza? Selvfølgelig ikke. Er der nogen forarvelser at spore i landets massemedier? Selvfølgelig ikke. Det andet lavpunkt i afslutningsdebatten kom fra en rasende socialdemokrat, Christian Rabjerg Madsen, der blev såret helt ind i det inderste af sin røde arbejdersjæl, da Trine Pertou-Mach fra Enhedslisten sarkastisk kritiserede regeringens samtykkende passivitet, når det kommer til Gaza. Rabjerg Madsen følte sig med et fremmedord dehumaniseret af kritikken. Og Pertou-Mach var desuden fuldstændig uden for nummer. Hvis der er nogen, der dehumaniserer i dansk politik, må det vist være de politikere, inklusive Rabjerg Madsen selv, der aktivt støtter en fortsat våbeneksport til Israel. Rabjerg Madsen sagde også, at Pertou-Mach var uden for nummer. En lidt tåget formulering, der dog betyder så meget som, at hun nu er uden for det gode selskab. Og det er, hvis jeg må være så fri, det bedste sted, man kan være i. Ja. Hvis det gode selskab altså udgøres af Folketingets
pinligt samvittighedsløse flertal. Lad os alle sammen være uden for nummer. Lad os være så mange af de politiske og moralske analfabeter i Folketinget opgiver at tælle os. Lad os vise, at vi hører til et bedre sted end Folketingets indbildte gode selskab. Lad os vise, at vi i modsætning til dem mener, at palæstinensere også er mennesker, og derfor fortjener samme rettigheder som alle andre, herunder retten til en fri, uafhængig palæstinensisk stat. Stop våbeneksporten til Israel. Stop folkemordet på det palæstinensiske folk. Tak skal I have.